satte vi i gang i et forsøg. Vi er her 2 mennesker med forhøjet blodtryk. Lene Hansson, der er kostvejleder, hun mener, at via kosten, der kan hun sænke deres blodtryk. Efter vi har sendt det, så henvendte en del læger og sygeplejersker og sagde, det går altså ikke, det kan man ikke. En af kritikerne, det var dig, Peter Norsk. Godmorgen og velkommen. Du er læge og professor ved Biomedicinsk Institut på Københavns Universitet, og så er du også næstformand i Dansk Blodtryksselskab. Så man formoder, at du ved, hvad du taler om. Og velkommen også til dig, Lene Hansson. Tak. Allerførst, hvad er det præcis, du kritiserer ved det, Lene Hansson hun gør? Jo, men jeg kritiserer, at man siger, at fordi man spiser noget bestemt, og så samtidig ser måske, at blodtrykket falder, at det er de 2 ting, der hører sammen. Hvorfor er det ikke det? Ja, fordi det kan være alle mulige 1000 andre ting, der gør, at blodtrykket er blevet lavere, hvis man måler det bare 2 gange. Jeg kritiserer metoden, jeg kritiserer måden, man har målt blodtrykket på, og jeg kritiserer måden, man sammenligner kost med blodtryk. Men vil du afvise, at kost overhovedet kan spille en rolle, når man taler om at få sænket sit blodtryk? Overhovedet ikke. Altså, vi ved, at en bestemt kostsammensætning kan sætte blodtrykket noget ned over lang tid. Det er bevisvidenskabeligt, og det går vi også efter som læger. Det er nogle bestemte diæter. Men den her diæt, der bliver forestået af Lene Hansson, er overhovedet ikke bevist, at har en virkning. Hun bliver nødt til at tage en stor gruppe mennesker, og så lave et kontrolleret forsøg for at overbevise mig om, at der overhovedet er nogen effekt. Hvad siger du til det, Lene Hansson? Uvidenskabeligt. Jamen, det synes jeg er i orden, fordi det er resultatet, der tæller til sidst jo. Og vi arbejder jo efter 2 forskellige grundsæt, kan man sige, ikke? Hvor at du som læge arbejder efter det, der er videnskabeligt bevis på et papir. Og jeg arbejder med det hele menneske og ser et resultat, når de står foran mig, så jeg kan sagtens tilslutte mig. Men er det ikke rigtigt, Lene Hansson, at hvis det skal batte noget, så vi ikke får en masse henvendelser fra fagkundskaben, der ringer ind efter sidste uge og siger, det er helt galt, at så skal du på en eller anden måde bevise det videnskabeligt? Selvfølgelig. Men altså, det er jo også det, jeg gør ved at gå frem. Jeg synes jo, jeg har fat i noget godt, og jeg ved efter 19 år som kostvejleder har haft med masser af blodtrykspatienter at gøre igennem årene, at det hjælper rigtig meget med kosten. Og det er jo ikke kun, når man er overvægtig. De 2 deltagere, vi har med her over 6 uger, er jo bestemt ikke overvægtige. De er jo nærmest normalvægtige. Jeg kigger på det på en lidt anden måde, og med den kost, som jeg arbejder med, kostsammensætning og de 8 kostråd, der er det noget, der går ind og påvirker blodtrykket. Men selvfølgelig, det er rigtigt, hvad du siger. Det skal ses over på lang sigt selvfølgelig. Og det vil være spændende at lave et forsøg med en gruppe mennesker, hvor de så har blodtryksmåler på hele døgnet, og man kan se det over en længere periode. Jeg synes jo, hvis en læge og sådan en som mig kunne arbejde sammen, så ville det jo være guld. Altså, jeg må lige sige, man kan altså ikke tillade sig at gå på tv, hvor der sidder 600.000 mennesker om morgenen og kigger og lytter til dig som ekspert, uden at du for enden på en gruppe mennesker har undersøgt, om det her virker. Det er det, der er forkert. Hvad siger du til det, Lene? Jamen, det synes jeg er noget sludder. Fordi hvad? Fordi at jeg har 19 års erfaring, og jeg går jo ikke ind og jonglerer med folks helbred. Altså, så jeg synes ikke, jeg kan stå for det her, helt klart. Altså. Du kan ikke komme og påstå det her, uden at have undersøgt det. Jeg har så 30 års erfaring, det er bare fordi jeg er ældre. Det er jo ligegyldigt, hvor mange år man har. Hvis du i 19 år har sagt noget forkert, ikke, altså, så er det jo ikke godt. Nej, det skal jo bevises først. Og vi læger er ekstremt åbne. Vi lytter til alle, bare det folk påstår, at de gør, virker. Men Peter, jeg afbryder lige, fordi du siger jo selv, at kosten kan have en effekt. Jamen, noget kost, ja, men det kommer da så sandelig an på, hvad du spiser. Altså, jeg har en søn, der æder pølser, og han spiser ikke morgenmad regelmæssigt, han gør alt forkert. Han har et ekstremt lavt blodtryk. Men jeg har selv forhøjet blodtryk og gjort alt det rigtige, og det havde ikke nogen effekt. Men jeg kan jo ikke komme så og påstå, fordi jeg og min søn reagerer sådan, at det er sådan, det hænger sammen. Der kan være andre årsager. Men Mogens, som er vores testperson, som står derovre, som vi vender tilbage til lige om lidt, ham sendte vi faktisk til læge i fredags, for lige at tjekke med lægen, er det i orden, at han regulerer sit blodtryk kun med kost, uden at få medicin. Og hans blodtryk var allerede faldet på den første uge. Jamen, det er da bare fordi, at han har et forskrækkelsesblodtryk. Et lægeblodtryk. Hvad vil det sige? Det vil sige, at når en læge måler et blodtryk, så bliver det altid for højt. Så du mener, at første gang vi har taget det, hvor det var 180 og 110, der var han i angst? Selvfølgelig. Altså, det ved vi, at hver gang vi måler blodtrykket første gang, så er det betydeligt højere end anden gang. Hvis du måler mit blodtryk, og jeg har fået det målt 1000 af gange, så er det altid højt de første gange, og hvis jeg måler 3-4 gange, så falder det helt op til 30 mm kviksølv. Det er helt normalt. Men jeg forstår noget af din kritik også går på, at du er bange for, at hvis man lytter til Lene Hansson, så tænker man bare, at jeg skal bare spise anderledes, og så går man ikke til læge og finder ud af, hvor alvorligt det er, og om man skal have medicin. Ja, og så dør man af forhøjet blodtryk, og det kan vi ikke have. Men Lene Hansson, hvordan forholder du kan du følge Peter Norsk, når han siger, at man måske hopper på din vogn, og så undgår man
Eller undlader man at gå til læge, hvilket faktisk er rigtig vigtigt? Ja, det er super vigtigt at gå til læge. Det er der kun fortaler for. Og det har jeg da også skrevet alle vejen, at har man bare mistanke om, at man har forhøjet blodtryk, så skal man til lægen. Og han skal sørge for medicinering. Og så kan man tage en kostvejleder og rette op på det. Det er det, jeg mener. Det er samspillet, der kunne være interessant. Der er jeg helt enig. At en læge og en kostvejleder, som jeg, går ind og arbejder sammen. Det er fint. Det vil være det allerbedste. Altså, jeg siger bare, at det skal virke. Ja. Jeg afviser dig jo ikke, men jeg siger, at det er for groft, at Jeg føler mig heller ikke afvist. Nej, men det skal du heller ikke føle, men jeg siger bare, at det er lidt groft at gå på tv. Der sidder 600.000 mennesker, det er jo et enormt velset program, det her, og har autoritet og sådan noget. Ja. Og så sidder du og siger, gør sådan og sådan, og så siger du, at jeg har ikke tallene endnu, men jeg har så mange års erfaring. Det kan man altså ikke. Så det vil sige, at I to skal indgå et samarbejde, er det det, jeg hører? Og så skal I finde nogle tal, som enten beviser eller modbeviser Lenes teser? Fordi det nu har været på tv, og der er så mange, der har set det, så er jeg villig til at lave en kontrolleret undersøgelse sammen med Lene Hansson. Ja. Det synes jeg lyder rigtig godt. Godt, jamen ved I hvad, den tager vi lige bagefter. Det synes jeg, der er et godt sted at ende den forløb i hvert fald. Tak skal I have.